eSigns er en innovativ dansk virksomhed med banebrydende kommunikationsløsninger. Via eSigns unikke software og den simple brugerflade ledes dine gæster til det rigtige sted på det rigtige tidspunkt. eSigns skærme styres effektivt ved hjælp af en effektiv online-løsning, hvor du har mulighed for at kombinere dit kalendersystem, som eksempelvis Outlook, med mødebookning og lokalestyring. Når dine gæster kommer til dig, bliver de mødt af elegante digitale skærme. Gæsten får kort og enkel information om vejen til mødelokalet. eSigns løsninger kan anvendes overalt. eSigns har leveret konferenceløsning til blandt andet Aabenraa Kommune, hvor gæster bydes velkommen af den store skærm i receptionen og vises direkte hen, hvor de skal være. eSigns løsninger leder dine gæster på rette vej, helt enkelt.